komme med lige det her inde. Der er sådan lidt mørkt, så det kan være sådan lidt svært. Ja. Prøv du at komme frem lidt. Okay. Vi vil have den flotte frem i lyset. Og meget blege. Meningen... Ej, du dufter faktisk meget godt. Gør jeg? Ja. Nå, tak. Meningen herinde, det er jo, at man, det er bare os. Ja. Der er jo helt mørkt, og der er ikke nogen andre. Sådan, så man kan ligesom sige noget og komme af med noget, som man måske der har tynget en lidt. Som man gerne vil have lettet fra sine skuldre og sit hjerte måske. Ja. Jeg ved ikke, om der er noget, som du måske kunne have lyst til at sige. Altså, det er jo sådan... Nu er I jo i radiobranchen. I kan jo måske være sådan let og bedukket on air. Det ved jeg ikke noget om. Nej. Men i TV-branchen, der er det sgu ikke så godt, hvis man står og laver fjernsyn og har drukket. Men jeg må indrømme, jeg har måske kommet til at være en lille smule beruset. Et par gange, mens jeg lavede Paradise Hotel. Man har sgu ret meget alkohol i blodet, når man bor 3 måneder i Mexico. Så... Det vil jeg sige, det har jeg sgu haft lidt dårligt samvittighed over. Man skulle tage sit job alvorligt. Ja, men det hjalp dig ligesom med at komme igennem nogle af de der dage, så, eller hvordan? Jamen faktisk, alle havde amøber i mavesækken, men fordi jeg ligesom drak sådan en, ja, en halv liter vodka om dagen, så udbrændte jeg ligesom de der djævle i maven og i tarmsystemet. Så jeg var ikke syg, jeg var næsten ikke syg, hvilket jo er perfekt, når man er verden. Vel også nogle gange. Ej, du, jeg får simpelthen den der hestehæl i hovedet hele tiden. Gør du? Ja. Nå, er Jennifer Lopez hestehæl? Ja, det jeg går lige ud. Okay. Men Ivi? Nogle gange er så også, altså, på Godmorgen Danmark også nogle gange, eller hvad? Ja, altså nogle af de der kedelige tirsdage, hvor det ikke er så god historie. Nej. Kunne det så også nogle gange lige være, at man lige drak bare lidt? Nej, men efter, altså 9 om morgenen, så kunne Mikkel Bæger og jeg faktisk godt finde på at tage en halv øl.